Feedlink er et cloudbaseret alt-i-ét foderstyringssystem, der transformerer den måde, landmænd fodrer deres besætning på. Kombinationen af en integreret app og vejeenheden resulterer i nøjagtige foderblandinger, præcis måling af omkostninger og muligheden for at ændre i rationer med det samme, uanset hvor du er. Sig farvel til komplekse beregninger, misforståede fodringsark og bjerge af papirarbejde. Du sparer tid og penge. Feedlink integreres problemfrit med eksterne systemer på din gård og sørger automatisk for opdatering af mælkeydelse og antal køer. Sådan fungerer det. Installation af Feedlink kunne ikke være mere enkelt. Vores plug-and-play-system sikrer hurtig og enkel installation på de fleste mixere. Gateway-enheden passer til enhver årgang eller mærke af blandevogne, hvilket sikrer, at den nøjagtige vægt kommunikeres til appen ved hjælp af Bluetooth eller Wi-Fi. Download vores app, log ind på online-portalen, kalibrer din Feedlink Gateway og begynd at fodre. Du og dit team har konstant adgang til de opdaterede foderdata og live-rapporter om blandingspræcision, foderoptagelse og meget mere. Når du får adgang, kan din ernæringsekspert endda logge på, kontrollere og ændre diæten, uanset hvor det er. Feedlink bruges allerede af over 1.500 landmænd i 24 forskellige lande. Det tager kun 94 dage for en gennemsnitlig gård med 250 køer at se et investeringsafkast med en forbedring på 4% i fodring. Vores 30 dage penge tilbage-garanti giver dig mulighed for at prøve systemet uden forpligtelser. Find ud af mere og anmod om en demo i dag på feedlink.com.